Det her er papirprototypen til vores leaderboard-funktion. Lige nu så ser I vores nuværende endscreen, men nu har vi tilføjet leaderboard-knappen. Hvis man trykker på den, så bliver man selvfølgelig sendt videre til leaderboard-skærmen, hvor man kan se leaderboard-tabellen med andre spilleres tid. Og så har vi de forskellige parametre her. Hvis man prøver at trykke på en af parametrene, så bliver alle rekorderne sorteret med den parameter, man har valgt. Og så kan man også se, at der er markeret det, man har valgt at sortere med. Hvis man trykker på en af parametrene igen, så går sorteringen væk. Og man har selvfølgelig muligheden for at submit sit eget rekord og tid til leaderboardet. Hvis man trykker på knappen her, så kommer der en pop-up frem, hvor man kan skrive sit eget navn ind, som skal stå på leaderboardet. Kommer der, og så skal man trykke på OK. Og så bliver ens tid med alle de nødvendige ting tilføjet til listen her. Og hvis man har lyst til at gå tilbage, og man er færdig med leaderboardet, så trykker man bare på pilknappen og bliver sendt tilbage til endskærmen. Vi har også lavet nogle user stories, hvor det er, at vi har skrevet titlen på det user story, vi vil lave, og så en deskription om, hvad det er, den gør. Som man kan se, så har vi user stories for leaderboardet, animation om dør, et nyt boss level og fjender, blandt andet. Herefter har vi også lavet tasks, hvor det er, at vi har navngivet task fra 1 til 6, og så har vi så givet et tidsestimat på, hvor mange timer det vil tage, og deres prioritet. Vi har også anvendt scrum boards, hvor man kan se alle opgaver i starten, som vi kommer til at lave, og så dagens opgaver, og så igangværende opgaver, som vi er så i gang med at lave, og så herefter så til gennemgang, og som man kan se, så gennem tiden, så er vi så blevet færdige med alle de her opgaver. Vi har også lavet en burn down chart for at se på, hvor mange timer der er blevet brugt, og hvor mange timer vi regner med, at vi vil bruge. Som man kan se, så går timerne brugt nogenlunde sammen med det, vi har regnet med at bruge. Herudover har vi også lavet interviews for at få noget brugerdata, og så fandt vi så ud af, at de fleste de synes, at levelsene var for svære. Så derfor så blandt andet implementerede vi en baby mode, som der gjorde så, at det ville være nemmere for den almene bruger at klare spillet. Vi gjorde brug af papirprototyper for at afprøve vores idéer og sikre, at vi har samme forståelse for ideen. Derefter blev der udviklet user stories for at danne et overblik over krav til funktionaliteterne og brugerfladen. Vi delte designopgaven op i task og kom med tidsestimater på opgaven. Nu fremstiller vi et projektboard for at bedre kunne overskue projektets opgaver. Til sidst fremstiller vi et burn down chart for at kunne danne et overblik over udviklingshastigheden. Vi opdaterer løbende burn down charter. Vores projektstyring sikrede, at vi nåede vores deadlines og sikrede færre fejl i udviklingsprocessen.